så kunne vi se ind i O-rummet, hvordan Tomahawk-missilerne de strøg ind over, ind over området. Så nærmede vi os jo så krigsudbruddet der, jeg mener det var, kan det ikke passe, det omkring 16. og 17. januar i 1991. Og der havde vi jo så det fulde overblik inde i O-rummet, fordi vi havde Link 11, og vi kunne skelne venner fra fjender, fordi vi havde AFF Mode 4, som var det, man brugte som til at identificere, hvem der var venner og hvem der var fjender, og havde faktisk et rigtig, rigtig godt overblik over situationen. Og jeg kan huske op til krigsudbruddet, at da man så trykkede på knappen fra amerikansk side og sagde, nu er det nu, så kunne vi se ind i O-rummet, hvordan Tomahawk-missilerne de strøg ind over, ind over området. Og så kunne vi gå ind i messen, og så kunne vi tænde for fjernsynet, hvor vi havde CNN, og så kunne vi se missilerne lande i Bagdad direkte på TV. Det var for os dengang jo, det var jo indbegrebet af high-tech, altså at vi kunne sidde og online se missilerne på vores taktiske udstyr inde i O-rummet, og så gå ind og se det på direkte TV. Så og CNN var noget meget nyt dengang. Og det at kunne tage CNN-fjernsyn på satellit på et skib, var også for Danmark noget, som vi havde fået lavet til lejligheden, så vi kunne, var sikre på, at vi kunne følge med i, hvad der foregik, også politisk og i pressen osv. Det var et meget markant øjeblik for en professionel søofficer at sidde lige der og så sige, så nu åbner ballet. Og nøglen var jo drejet, og der var jo klar til at trykke på knapperne dernede med skarp ammunition osv. Så der var missiler i alle hullerne, og vi var klar til kamp. Det lå ligesom i hele opdraget. Så. Det var fagligt set en utrolig spændende oplevelse, fordi vi alle sammen jo tog det dybt alvorligt og gjorde vores yderste for at leve op til de fineste standarder. Ja. Altså, man vil ikke efterlade et dårligt indtryk, så man gør jo sit yderste for at hæve det flagets ære, som man siger i marinen, og det synes jeg bestemt også vi gjorde. Altså hvis det var gået galt med Olfert Fischer, hvis Olfert Fischer var sejlet på en hornmine fra 2. verdenskrig og sunket med mand og mus, så tvivler jeg på, at den danske internationale profil, som vi har set den over de sidste 30 år, 25 år, havde set ud, som den gjorde i dag. Det havde været en showstopper. Så det, at det gik godt, var i virkeligheden afsættet til, at man kunne engagere sig på Balkan, som igen var afsættet til, at man kunne komme i international mission i Irak og Afghanistan senere. Så det er simpelthen en forudsætning, tror jeg, at det er gået godt hele vejen. Så det skal man have i baghovedet.